Og det er den her vej, doktor. Her, du kan godt se, hun er meget blå i ansigtet. Ja. Spansk snegleganskab. Ej, det er slemt, doktor. Ja. Hvad sker der så med min pige? Ja, hun skal på hospital. Hun skal jo på hospitalet. Hospitalet, det er alle de der hvide dragter går. Hvide folk i dragter. Og det har jeg på nu. Har du? Ja. Nå. Doktor, du har sort på. Nå gud, så må jeg tage den forkerte stå på. Har vi fået en farveblind doktor? Så er det dog værre. Doktor. Gør hende så til hospitalet, hun dør.